Ja, tak formand. Vi er midt i den nye digitale tidsalder, og det stiller ekstra store krav til os alle om at skabe de bedst tænkelige rammer for de europæiske brugere og de europæiske borgere. Vores fællesskab er bedst for Europas borgere og virksomheder, når vi frit kan rejse, handle og ikke mindst kommunikere over grænser uden forhindringer. Og det er jo sådan set det, som den her telepakke handler om. Og vi i den liberale gruppe er glade for, at det er lykkedes at sikre et hurtigere og et bedre internet i hele Europa. Vi er glade for, at det lykkedes, at det bliver billigere at ringe fra et EU-land til et andet. Og vi er rigtig glade for, at der med det her forslag etableres et såkaldt omvendt 112-system, hvor vi som borgere kan få beskeder på mobiltelefonen, hvis der måtte opstå en nødsituation. Og jeg synes personligt, at det omvendte 112-system er en fantastisk idé. Under det skrækkelige terrorangreb i Bruxelles husker jeg, hvordan vi ikke vidste, hvad der skete andet, end hvad vi kunne læse om via nyhederne. Men med det her omvendte 112-system, der vil vi som borgere kunne modtage sikker information fra vores myndigheder. Og det vil helt konkret kunne komme til at redde liv til gavn for os alle, til gavn for europæerne, og det skal vi være glade for. Så stort tak for samarbejdet med de øvrige ordfører. Det er en rigtig fornuftig pakke, vi kan vedtage her i dag. Tak for ordet.